til den her søndagscafé. Den ligger jo, nogle af os var på tur i går, og vi var ude og kigge lidt på Æblefestival og rundt på Messe og se nogle af vores ældre medborgers fødehjem oven i købet og Bensens gård, og vi var sådan vidt omkring. Og nu vi ser Æblefestival, det vil I jo så også opdage her, når vi skal til at have kaffe, for det er også noget med æbler. Men det jeg er allermest glad for i dag, det er at kunne få lov at præsentere Lis Jørgensen. Og Lis Jørgensen er jo kendt fra Danstoppen og Talent 2010, tror jeg det hedder, i Damradioen. Nej, det var i fjernsynet. Det var på DR1. Ja, det var i fjernsynet. Danstop, det er jo på Damradioen. Og så Kanal Hovedstaden. Ja, så synes jeg også lige, I skal vide, at Lis i går kom ind på en førsteplads på Danstoppen. Og den hedder meget, meget, meget rammende, Har du solskin i dit hjerte? Velkommen, Lis. Tusind tak. Ja, fint. Ja, god eftermiddag. Nu behøver jeg ikke at sige så meget om mig selv. Det har John jo klaret rigtig fint. Men jeg vil spørge jer, kan I godt lide at synge? Ved I hvad? Synes I så ikke, at jeg skal begynde med sådan en, som jeg regner med, I kender alle sammen? Det er de nære ting. Er I med på det? Fint, så spørger vi Gunnar, om vi kan bede om lidt musik. De ting flyver altid så viden omkring. Det er som du glemmer de nære ting. Du drømmer om landet i syd og nord, og ser ikke skønheden, hvor du bor. Du synes din dag er så kedelig grå. Hvad er det du søger? Hvad venter du på? Når ikke du under dig rist eller ro, kan ingenting blomstre og intet gro. Gå ind i din stue, om den er trang, og hør, hvor den nynner en stille sang. Den rummer dog ting, som dit hjerte har kær. Du ved bare ikke, hvad de er værd. Den lykke du søger bag blånende fjeld, den har du måske altid ejet selv. Hold op med at jage i hvileløs ring, og lær blot at elske din